I morgen skulle sidste episode, den stoppede Prøv lige at holde det sidste. Okay. Okay, lige meget. Okay. Ladybar. I morgen skulle sidste episode, den stoppede lige pludselig. Det var fordi, jeg trykkede på den forkerte knap, der skulle til at filme igen. Jeg trykker på Sidste stop. episode. Ja. Ja, det er en ny episode. Hvad med den der stereo mix? Ja, den er død. Den spiste din mor. Wow! Vi tager bare på spise, vi spiser sådan noget. Bare. Jeg er træt. Men Lasse, du har da en mobil, ikke? Ja. Der har du YouTube-appen. Ja. Nice. Fordi så kan du bare filme sådan med din mobil på kamera, og så kan du uploade dem til YouTube på den her kanal. Det hvad? Så kan du uploade dem til YouTube på den her kanal. Hvad for nogen? Ja, bare videoer, du filmer med din mobil, sådan. Selvfølgelig videoer og vlogs, et eller andet. Ja, det har jeg også tænkt mig. Ja, nice. Jeg har tænkt mig at lave vlogs og sådan noget, sådan, og når jeg er på ferie og sådan noget. Ja. Det skal du altså også gøre. Ja, bare roligt. Rolle. Easy, bro. Easy. Easy, bro. Men bro. vi... Easy. Trykker. Og laver dig i den. Jeg ved ikke, skal jeg filme til min konfirmation? Sikkert nok. Eller bare sådan, for eksempel hvad du fik og alt det der. Du behøver ikke sådan filme hele festen. Nej, det ved jeg godt. Plus det kommer nok også til at vare for længe, så... Ja, jeg ved ikke, jeg skal ikke konfirmeres. Jeg skal have et yndlingeritual. Nej, altså du ved, når man filmer, det tager jo kun normalt 10-15 minutter, når det er. Nå, ja, okay. De der vlogs og sådan noget. Ja. Filmer du lige nu? Ja. Oh my god. Oh my god. Så kan du også se, hvordan du rigtig ser ud, du. Hvad? Så kan jeg se, hvordan du ser ud. Jeg kan sgu da bare se et billede. Ja, men det er for hårdt. Jeg kan jo bare... Jeg kan faktisk... Det. Christian, jeg kan bare lægge på her på Skype på min computer, og så bare tage min iPad og snakke fra, og så kan jeg video på min iPad. Nå, okay. Ja, så kan jeg snakke om min mobil. Så kan du sådan se, hvordan min computer er med setup sidder. Jeg skal gøre det? Ja. Bare sådan nu, okay. Men jeg kommer nemlig, du skal ikke lægge på endnu. Okay. Okay. Okay da. Easy, brother. Easy. Jeg har fundet en pumpkin mere. Jeg har fundet mange pumpkins. Jeg vil spise dem levende. Foran deres mødre, deres brødre og alle deres søskende. Og måske deres kommende koner og kærester og mænd og hvis nogle af dem er bøsse, så deres kærester. Og hvis nogle af dem er lesbiske, så deres pigekærester. Og det er 5 op, de er. Så alt sammen, det er 5 og 6 eller... Hvad? Ikke noget? Okay. Jeg kan ikke finde noget at rulle med ære. Der var en pokeball. Jeg skal bare lige have den her. Pokeball. Oh my god, what is that? Max potion. Oh my god, I'm too beautiful for that piece of shit. Party ratio. Party ratio. Scrap. PG, level 4. Come here. Charmander. Oh god. Nej, vel. Oh god. Oh god. Oh god. Oh god. Come on, please, baby. Oh! God! Level 6! Hvad sker der, dansker? Pokeheal. Så! Pff. Easy. Christian, jeg ligger på her og ringer på min... Nice, så tager jeg den vel på min mobil. Jeg ringer fra min iPad, når jeg er logget på. Alrighty then. Alrighty. Om 3, 2, 1, og jeg ringer over fra min iPad lige så snart. Ja, det var sådan 3%. Hvad sker der?
pisse vildt headset. Du skal fandme lige se min computer her. Det er ovenpå, det er ikke noget. Det er ikke noget særligt. Bare den her. Big boy. Skal vi se, kan du? Jeg ved ikke. Racermus, hvad sker der, dansker? Jamen. Ja, jeg er på YouTube, der ikke lige ved, hvad der sker. Der ikke lige ved, hvad fanden? Der ikke lige ved, hvad der sker nu, det er... mig og Lasse, vi lige set hinanden for første gang. Hvordan det så er sket, siden vi nu har snakket i så pisse lang tid. Hvad? Nej! Jeg har bare sat den på højtaler, så... Plus min mobil har fandme en god mikrofon. Fordi min mobil det er en fucking OnePlus. Scrub. Måske skal jeg spørge lige. Kan jeg ikke? Kan jeg køre dig for en skid? Kan jeg køre? Gå ned for fanden. Nu vokser du kraftedeme, eller jeg krabber din pik af. Hello. Krabber din pik af. Svæver det. Svæver dig. Jeg svæver. Jeg svæver. Jeg falder. Jo, jeg svæver, dansker. Jeg glæder mig fandme til 1,9, for der kan man fandme svæve, dansker. Ja. Vi kan se en Robocraft efter det her. Så filmer jeg også det. Vi tager en Robocraft efter det her. Så filmer vi fandme også det pis. Sluk det video jeg har nu, hvad mener du? Nå ja, okay. Vi har stadig ikke nogen outro. Nej, men okay, jeg laver bare en. Tak for os alle sammen. Husk som altid at subscribe og like videoen. Og det er det. Peace.